stor tak til ikke bare Danmarks, men verdens bedste dansere. Det har i den grad været et stort år i dansk sportsdans. Vi har altså fået verdensmestre både i standarddans og i tidanse. Og nu skal vi en tur ud til min kollega Louise Dreisi ude i kulissen. Og Louise, hvad sker der hos dig? Vi har fået fire spurtende dansere ind. Velkommen til alle fire. Tanja Kæle, jeg ved godt, du er lidt forpustet. Jeg er lidt ved, at jeg skal til at spørge dig om noget. Hvordan var det, og hvordan var det anderledes i forhold til, hvordan I plejer at danse, det der med at stå foran 10.000 mennesker derinde? Det er jo meget anderledes. Ikke i forhold til, hvor mange mennesker det er, fordi det oplever vi jo tit i forhold til konkurrencer. Men så mange danskere er helt vildt fedt. Et big band. Og så det ikke at blive markeret og ikke at blive bedømt, det er fantastisk. Tak skal I have alle sammen, og tillykke med jeres fine præstationer i år.